Selve alarmen her, det er nok Europas mest solgte gasalarm. Den kommer fra det tyske Trigas-alarm, og den har solgt mere end 30.000 styk hvert år gennem de seneste mange år. Nu er den så kommet til Danmark, og jeg vil prøve at sætte den i vognen her og se, hvordan den fungerer. Det er jo en alarm, der tager både propan- og butangasser og kulilte og narkosegasser, så den dækker alt, hvad man har behov for. Så i den pakke, jeg har her, der har jeg jo selve alarmen, som du ser her, som skal monteres omkring 30 cm over gulvet. Og så har jeg bestilt med en fjernføler, som skal monteres oppe ved loftet. Og der er brugsanvisning med installation, så man kan se, hvordan de forskellige ting bliver sluttet til. Og selve den her fjernalarmen, den bliver så tilsluttet inde i Kronings her, og der står på tegningen, hvor man tilslutter tingene, så det bliver gjort fuldstændig korrekt. Ellers så er der jo din campingforhandler, som snilt kan klare det. Det er ikke noget problem. Det er specielt ved den her alarm, udover den tilsluttes jo 12 volt i din vogn, så for at den skal fungere, hvis du ikke er der, det er der ikke nødvendigvis behov for selvfølgelig, så skal der være et batteri. Men den fungerer helt ned til 5,5 volt, og der sender den så en advarelsestone ud og fortæller dig om, at der ikke er noget strøm på dit batteri, eller det er ved at være afladet i hvert fald, så det er jo en ganske god ting. Der er ingen grund til at have en alarm i sin campingvogn, hvis ikke den fungerer, fordi man ikke har noget strøm. Der er en anden speciel ting ved alarmen her, det er, at man kunne forestille sig, når føleren, som sidder op mod loftet, at der står luften stille, den varme luft stiger op og så videre. Men der sidder et lille varmelegeme inde i føleren, det gør det også i selve den her, som altså faktisk gør, at den afgiver noget varme, 39 grader, så den egentlig sender luften videre, så den varme luft stiger opad. Og det gør man, for at man skal sikre sig for, at den luft, der hele tiden, som den skal detektere, som den skal finde, at den hele tiden bliver skiftet. For hvis den står i sin egen luftlomme, så dækker det jo ikke særlig godt. Men der sidder altså nogle små varme legemer i, som næsten ikke bruger noget strøm, men som alligevel varmer op, sådan så der kommer varm luft omkring, og så som sagt, så stiger den op. Så det er et spændende system. Men nu kan vi jo prøve at lige se, hvordan den fungerer. Jeg prøver at sætte noget strøm til den, så kan vi prøve at se. Så inden jeg nu monterer ledninger og det hele fast, så prøver jeg lige at tjekke den en gang. Når nu man tænder den, nu er jeg indtil videre tilsluttet den 12 volt. Når så man tænder den, så trykker man en gang. Så lyser den rødt. Den begynder at blinke grønt. Nu skal den kalibreres, og nu skal den lige finde ud af, hvilke dufter der er i området, så den siger, at det er udgangspunktet, eller lugte, det er det, vi går ud fra. Og når så den er blevet kalibreret, det kan godt tage noget tid nogle gange, så lyser den konstant grønt. Så vi lader den lige stå et øjeblik, så den lige kan tænke sig om. Se, selve føleren her, det er jo vigtigt med de gasser, som nogle gasser er jo lettere, og nogle er tunge, og selve hovedmodulet på gasalarmen sidder nede ved gulvet, så den her skal jo sidde op ved loftet, og den skal sidde på sådan en lodret flade. Og der vil jeg jo nok sige, sådan et sted vil jeg få lavet et hul og montere den herinde. Og man skal lige tænke sig om, hvor man sætter den, fordi hvis man sætter den hen over en seng eller lige over hunden, så kan der opstå nogle naturlige dufte, som gør, at alarmen ryger. Det gælder også, hvis man ryger, altså går i gang, må jeg hellere sige. Den ryger jo ikke. Men samtidig vil jeg sige, hvis den sidder tæt på toiletrummet, og man bruger deodoranter, så kan det også aktivere alarmen. Jeg har sådan en idé om, hvis nu det er på grund af narkosegas og lignende, så vil jeg nok sætte den omkring døren, fordi jeg kunne have en idé om, at man måske ville prøve at brække døren lidt op, eller prøve at sprøjte noget ind gennem døren, eller et eller andet. Så jeg vil montere den her. Og der er 3 meter ledning, og så skal det bare sættes til strømmen også. Så skulle den være der. Så lyser lampen grønt på alarmen, det vil sige, at den er kalibreret. Så nu er den klar til at detektere, opdage gasser, hvis der kommer nogle farlige gasser, og så vil den udsende en meget høj biplyd, så man ikke er i tvivl om, at der er noget galt. Den vejledende pris på sådan en gasalarm fra Kronings, hvor der ikke er nogen fjernføler med, den er 995 kroner inklusiv moms. Det er eksklusiv montering. Og hvis du vælger at købe den som den her, hvor der står ekstra sensor følger med, så man altså får alarmen og så sensoren her, så ligger prisen på 1349 kroner inklusiv moms. Og tal eventuelt med din caravanforhandler og hør, hvad han siger, så er du sikker på, at hvis du investerer i den, så får den også monteret korrekt.